Skørping Rideklub, en klub for dig og dit barn. Hej og velkommen til Skørping Rideklub. Vi er en klub, hvor alle er velkommen. Hej, jeg hedder Elisabeth, og jeg går herude på Skørping Rideklub. Jeg elsker fællesskab herude og alle dem, man møder omkring en. Jeg har også halvpart på en hest herude. Hej, jeg hedder Agnete, og jeg har gået til ridning i 2 måneder indtil videre. Og så er jeg selv begyndt hernede at gå til ridning, og det er super hyggeligt sammen med de voksne. Og der er også noget socialt i det bagefter. Find alle de oplysninger, I har brug for, og meld jer ind på skørpingrideklub.dk.